even nog iets bij. Hij gaat nu op. Hier op het zoer. Man. Toen hij zet het beeld in een pik. Toen kost het. Dan zit ze alleen in school. Je mag daar heen, met hoezen. Eram, hoi. Ja, die werden hopen. Jeg hedder Eva, og jeg er læge. Jeg skal hjælpe dig med din insulin. Kan det ikke være lige meget, når jeg lige bare sender os væk? Jeg sender ikke nogen steder hen. Den beslutning er taget af nogle helt andre mennesker. Og dem stoler du på? Hvad har du egentlig sagt derhjemme? At jeg er på kursus. Simon skal ikke være her. Han er ikke velkommen. Jeg vil gerne fortælle dig det, hvis du vil vide det. Ja, hvad er du skal overveje, hvorfor du gerne vil vide det? Jeg vil bare ringe til far. Vi gør senere. Er der et lift? Det går ikke, det der. Corona, der er jurisdiktion. Vi kan ikke gøre noget. Mor? Mor! Sig mig, I to overhovedet egentlig sammen? Altså, os? Jamen, jeg synes bare, det virker sådan lidt... sådan lidt lusket. Hold da kæft.